Daniel vinder ved sidste års individuelle Danmarksmesterskab, og hans gennemsnit er i øjeblikket på 11,40. Kører nummer to er en anden landsoldat. Han hedder Per Lykke Nielsen og kommer fra Børkop. Og han er i øjeblikket et af Jyllands allerhurtigste kørere, og hans gennemsnit er på 11,50. Kører nummer tre er Jan Stedman, og han kommer fra Kolding, og han kører ligeledes for landsoldaterne. Han var suveræn vinder af Munkebo Motorsports store åbningsløb i maj måned, og han er en videre banerekordholder her på Fjeldstedbanen. Hans gennemsnit er på 11,0. Kører nummer 4 hedder Bent Jørgensen, og han kommer fra Speedway-byen Vojens, og han er topscorer for sit hold Delfinerne, og hans gennemsnit er i øjeblikket på 10,33. Kører nummer 5 hedder Hans Jørgen Hansen, bedre kendt under navnet Jønne, og han kommer fra Skærbæk, hvor han kører for holdet Bindingstrængende. Han er i øjeblikket sit holds topscorer, og hans gennemsnit er på 9,54. Kører nummer 6 er ligeledes en Bindingstræng. Han hedder Torben Hansen, og han har i øjeblikket et gennemsnit på 9,3. Kører nummer 7, der er reserve for det jyske hold, hedder Brian Andersen. Han er topscorer for sit hold Minitigers, der kommer fra holdstedet.
enemy.